Side 4, opgave 4. I denne opgave skal du tage din lineal og lave en streg fra et tal i en cirkel til linjen, hvor den hører til. Vi kan lige lave et par af dem sammen. Den første, vi kan se, hedder 10,0. Det betyder, at vi skal sætte en streg ned til 10 og så 0 hen. Altså stregen skal bare være på 10-tallet. Nedenunder kan vi se en, der hedder 11,4. Så vi sætter en streg op til 11,4. Så hvis vi kigger på 11-tallet, så skal vi gå 4 hen. 1, 2, 3, 4. Og så sætter vi stregen derhen til. Så er det 11,4. Hvis vi kigger oppe ved siden af 10-tallet, kan vi se, der står 13,7. Så skal vi finde 13,7. Vi starter med at finde 13. Den er der, 13,0. Og så går vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hen. Og til der skal vi sætte vores streg. Og sådan fortsætter man med denne opgave.